Ja, herhjemme har Københavns Kommune i flere omgange søgt Justitsministeriet om lov til at lave en forsøgsordning med legalisering af cannabis. Men regeringen er imod, selvom kampen mod hashsalg og misbrug, som vi var inde på, ikke har været nogen videre succes. Ifølge Sundhedsstyrelsen så oplyser 24% af de unge under 25 år, at de har røget eller indtaget hash inden for det sidste år. Det er en stigning i forhold til 2010, hvor 19% svarede det samme. Og pusherne, de har kronede dage. Københavns Politi vurderer, at omsætningen på hele det københavnske marked ligger på mellem 750 millioner og 1 milliard kroner. Velkommen, Trine Bramsen, retspolitisk ordfører for Socialdemokraterne. Ja, du har jo så lagt ører til kritikken og også de gode idéer fra en række politibetjente her på det seneste nu i aften, Andreas Kjær. Hvilket indtryk gør det på dig? Jamen, der er der ikke nogen tvivl om, at vi skal gøre alt, hvad vi overhovedet kan for at komme de rockere og bander til livs, som der står bag de kriminelle miljøer. Der er vi fuldstændig enige. Når jeg er imod, at man legaliserer hash, så er det fordi hash har enormt mange skadelige virkninger, følgevirkningerne, som særligt går ud over unge. Eksempelvis nedsat intelligens, som vi ved har betydning for, hvordan man klarer sig i resten af livet. Øget chance for risiko for skizofreni, lungekræft, hvis kvinder ryger has, føder børn, der er undervægtige. Og der er en hel stribe af risikofaktorer forbundet med hasmisbrug. Godt. Jeg noterer mig i hvert fald, at du har en seriøs sundhedspolitisk bekymring for konsekvenser. Men jeg spørger dig alligevel, det her er folk, der så også ude på gadeplan har arbejdet med at løse de her problemer. Hvilket indtryk gør det på dig? Jamen selvfølgelig gør det da indtryk, og det er også derfor, at jeg gerne tager debatten. Men det, der er udgangspunktet for mig, det er at beskytte unge mennesker mod alle de risici, der er forbundet med at indtage has. Derfor mener jeg også, at den indsats, der skal gøres, det er at sikre, at unge ikke kommer ind i et misbrug, i et hasmisbrug, og det er der, vi skal styrke. Godt. Hvad er det så nu, Andreas Kjær er ikke i billedet, men han sidder her i studiet og lytter. Hvad er det så, han ikke forstår? Nu lyttede du til det, han sagde. Hvad er det, han ikke forstår? Vil du ikke sige det? Jo, vi er jo uenige i, hvordan man skal bekæmpe kriminalitet. Hans argument er jo, at vi skal bekæmpe kriminaliteten, rockerne og banderne ved hjælp af en legalisering af has. Der er ikke nogen gode argumenter. Der er ikke nogen, vi har ikke set i de andre lande, eksempelvis Holland, hvor det has er legalt, at der bliver færre rockere eller bander. Det er ikke sådan, at rockere og bandemedlemmer de siger, nå, så forsvandt det hassalt, så går vi ud og tager os et ganske almindeligt job. Og nu så vidt jeg forstår, så produceres og tilvejebringes hashen jo i Holland netop stadig i stort omfang af bander. Ideen herhjemme var jo også, at lade staten producere det og så videre. Men egentlig, lad mig sigte til det principielle, fordi budskabet, også for dem, der ser, hvad der foregår i Colorado, det er det der, hvorfor ikke prøve noget nyt? Hvilket indtryk gør det på dig? Du må høre det hele tiden. Jamen, og det virker ikke som om, du er stemt for at... Nej, det er jeg ikke, og det er fordi, jeg ikke vil se unge mennesker, der ender i et misbrug. Og vi kan se i takt med, at der desværre er flere unge, der har kastet sig ud i et hashmisbrug, jamen der er desværre også flere unge, der ender med psykoser, med skizofreni, behandling. Ja, det har vi og det vil jeg altså ikke udsætte de unge for. Men du kan vel ikke i ramme alvor sige, at forbuddet virker? Men jeg vil være meget bekymret for... Nu taler vi om, hvis vi ophæver forbuddet. Der begynder du at ryge sted, altså siger status quo, det er udgangspunktet. Jamen det er da ikke godt nok, at der er unge, der... Jo, men det vi diskuterer her, det er jo, hvis vi ophæver et forbud, hvad sker der så? Nu fremstår du, Trine Bramsen, jo i manges øjne som en forsvarer af status quo og siger, vi kan i hvert fald ikke gøre det nye, som bliver foreslået. Så spørger jeg dig, virker forbud? Det gør det jo ikke, når der er så mange unge, der ryger has, men jeg tror ikke, at hvis vi ophæver forbuddet, så er det en løsning på, at færre unge, der ryger has. Det, som vi skal have her, der hvor jeg mener, diskussionen den skal være, det er at oplyse unge om, hvilke konsekvenser det har, og så bliver man også nødt til at tage et ansvar, når man cykler hen til en push-up på Christiania og indkøber has. Tag et ansvar for, at man altså er med til at støtte rockerne og banderne. Og den diskussion vil jeg meget gerne have, og jeg mener, der kan gøres meget mere. Du vil godt tale om det personlige ansvar. Den opfordring er så sendt ud i stuerne til vores seere. Nu vil jeg godt spørge dig, du sidder jo i retspolitisk udvalg. I bekæmper bander, som Andreas Kjær også var inde på.
Den kamp ville vel være lettere at vinde, hvis banderne ikke havde de indtægter, de har for det ulovlige hashmarked? Det er jo en påstand. Er det bare en påstand? Det der, som blandt andet Politiforbundet også siger, det er jo, at de kaster sig givetvis over andet kriminalitet. Og det er også det samme, vi ser i Holland, hvor våbenhandel, salg af doping eller salg af hårde stoffer, det bare er resultatet af, at man på mere legal vis kan indkøbe. Men er vi enige om, at danske bander har langt størstedelen af deres indtægter fra handel med cannabis? Ja, det tror jeg bestemt ikke, der er grund til at sætte spørgsmålstegn ved, men det er jo en påstand, når man siger, at de vil forsvinde i det øjeblik, vi legaliserer has. Nej, man siger vel bare, at man vil tage indtægterne væk fra banderne, og så havner de måske i staten. Men jeg vil da være meget ked af, hvis resultatet var dels, at flere unge kom ud i et hasmisbrug, at rockerne og banderne begyndte at sælge hårdt. Men det er jo hypotetisk, det du er inde på. Jamen, det er altså, det faktum også er jo, at de har en stor del af deres indtægter fra det ulovlige hasmarked, ja, og det alt andet lige vil blive mindre. Jamen, det er jo også en påstand. Altså, det vi kan se i Holland, det er, at hvis man kigger på antallet af rockere og bander, jamen, så er der faktisk flere, end der er i Danmark. Og de har kaster sig i særlig grad over hårde typer af kriminalitet. Så jeg har ikke belæg for at sige, du tror, at de... Det er jo en almindelig antagelse i, altså blandt... hos det danske politi. Der har jo været mange ude at sige det her. Det er jo en tro på noget, ligesom at den politimand, der er i studiet, tror på, at rockerne og banderne vil forsvinde, hvis man legaliserer has. Det er jo også et synspunkt. Kan du så forstå, at nogen finder det paradoksalt, at I på den ene side har en indsats, hvor skat skal ud og have fat i sorte penge hos banderne, og så på den anden side, at man ikke rigtig vil gøre noget ved den allervigtigste indtægtskilde for banderne, nemlig hashmarkedet? Jo, men det vil vi da rigtig gerne, og det er også derfor, vi har skærpet straffene for handlen med has, at vi intensiverer politiets indsats. De gør en rigtig stor indsats. Jeg kunne godt ønske mig, at der skete endnu mere. Men det virker jo så åbenbart ikke på forbruget af has, som vi var inde på. Men der er jo også en principiel diskussion i det her. Altså, skal man bekæmpe ulovligheder med at lovliggøre det? Hvis man skulle sammenligne med at køre for stærkt på vejene, så er der også rigtig mange, der gør det. Jamen, skulle man sige, fordi der er mange, der ikke kan finde ud af at overholde færdselsloven, jamen så ophæver vi alle regler for... Så der er vi måske inde ved kernen i det her, der er et stykke rå ideologi iblandet fra din det side. Det er der helt sikkert noget også. Noget om, at man skal i hvert fald sende det rigtige signal, uanset hvordan det virker. Jeg vil sige, udgangspunktet for mig, det er, at unge altså kommer til skade på det her. Men unge er jo også offer for banderne, som Andreas Kjær nævnte tidligere. Jamen derfor mener jeg også, at det sted, hvor vi skal styrke indsatsen, det er at oplyse unge om, hvilken risici, der er forbundet med at ryge has. Men hvorfor er det her så ideologisk funderet, og det er jo alt respekt for det principielle, hvorfor er det her forbud mod hash vigtigere for dig, end at fjerne bandernes vigtigste indtægtskilde? Jamen det siger jeg bestemt ikke. Det er vigtigt for mig at fjerne rockerne og banderne. Jeg mener bare ikke, at det er en lovliggørelse. Det kan jo ikke være lige vigtigt her. Altså, der står nogle kritikere her og siger, at I kan fjerne de vigtigste indtægter fra banderne. Og så siger du, om der er noget andet, der er vigtigt. Der er forskellige redskaber til at fjerne rockerne og banderne. Jeg mener ikke, at en lovliggørelse af has, der skader unge mennesker, at det er den rigtige løsning. Alright. Du har jo en imponerende skråsikkerhed, Trine Bramsen. Bliver du aldrig i tvivl om det er det rigtige, det du gør, nemlig at stå fast på, at vi skal have et forbud, og ikke forsøge os med sådan noget, som man gør i Colorado? Jeg vil sige, nu er jeg ude at tale med rigtig mange tidligere misbrugere, unge mennesker, der har fået ødelagt deres liv af has. Når jeg taler med dem, og de advarer mig kraftigt imod en legalisering af has, så er jeg ikke i tvivl, nej. Du er aldrig i tvivl, slet ikke? Det er jeg ikke i tvivl om, når jeg taler med dem om, hvordan de ser på det. Nej. Men jeg tænker, hvordan kan man seriøst lytte? Det er jo også din opgave som politiker. Mm. Blandt andet til de politibetjente, der kritiserer jer. Blandt andet til politikerkolleger i USA, uden at blive i tvivl. Jamen, man kan jo have en god dialog, og så kan man jo mærke efter i maven, hvad man føler er det rigtige. Og her i den her situation er jeg ikke i tvivl om, at det der vejer... Hvad betyder det at mærke efter i maven? Jamen, det er, at man vejer argumenterne. Jeg har løbende dialog med Politiforbundet også om det her. De har også en klar holdning. De taler på alle politifolks vegne. Selvfølgelig lytter jeg og læser de indlæg, der kommer fra enkeltstående politifolk. Men når alt kommer til alt, og der skal sættes to streger, så er jeg slet ikke i tvivl om, at det her det handler om at beskytte unge mennesker mod alle de farer, der er forbundet med et hasmisbrug. Alright. Lad os lige se et par eksempler på, hvad politikere fra regeringspartierne har ment om det emne, vi snakker om her. Vi har gravet gamle citat frem. Partileder Helle Thorning-Schmidt, det er fra 2003. Dengang sagde hun, jeg mener, at tiden er inde til at gennemføre et pilotprojekt med kontrolleret legalisering af cannabis. Så har overborgmester Frank Jensen, Socialdemokraten, jo også, som vi var inde på, kæmpet for at få lov til at forsøge sig med det her. Han siger, at det er simpelthen useriøst at holde fast i en forbudspolitik af princip alene, når nu alt peger på, at det ikke virker.
Og så har vi endelig her i december fået en udmelding fra Karina Lorentzen fra SF, som jeg ved, du arbejder tæt sammen med. Jeg synes også, at vi skal se på nogle af de legaliseringsmodeller, som vi ser rundt omkring i verden. Det var så de tre citater, jeg lige havde med. Der findes en række tilsvarende udtalelser fra forskellige politikere. Er der bevægelse i dit parti og omegn på det her spørgsmål? Nej, det er der ikke. Vi mener stadigvæk, at vi har... Du kan ikke svare, kan godt være ja, selvom du ikke er en del af den bevægelse. Vi mener, at vi skal sikre og beskytte unge mod misbrug, og det er det, der er udgangspunktet for os. Det har du men sagt rigtig mange gange, det med at beskytte unge, men jeg spørger egentlig til, er der en bevægelse? Altså, de her udtalelser, hvor der er jo nogle stykker, der siger, jamen måske skal vi se på det med friske øjne. Altså nu er jeg jo retsordfører for Socialdemokraterne. Jeg fører vores politik, og vores politik er helt klar på det her område. Vi mener ikke, at vi skal legalisere has. Alright. Jeg talte i dag med Lars Aslan Rasmussen fra Københavns Borgerrepræsentation. Han er også socialdemokrat. Han er også for forsøg med legalisering af cannabis. Han siger til mig, at der heller ikke i folketingsgruppen er enighed om det her spørgsmål, at der sidder også i din folketingsgruppe medlemmer, som egentlig arbejder for, at I flytter jer på det her spørgsmål. Hvad siger du til det? Ja, det er i hvert fald ikke folketingsmedlemmer, der er kommet til mig og har diskuteret det med mig. Altså, jeg repræsenterer Socialdemokraternes retspolitik, og den er klar på det her område. Vi mener ikke, at en legalisering af has, det er hverken er løsningen på kriminalitetsproblemer, og vi mener heller ikke, at det er gavnligt for de stadig flere unge mennesker, der kommer ud i et misbrug. Godt. Der er jo en sag, I har været igennem hos Socialdemokraterne, som måske er parallel til den her sag omkring hash, nemlig at I har valgt, efter ved jeg, seriøse diskussioner, at støtte forsøg med lægeordineret heroin og fixerum for narkomanerne. Her har der jo været sådan et argument om, at man ikke må overlade brugerne til gaden og til de kriminelle. Hvorfor så ikke forsøge sig med kontrolleret salg af hash ud fra præcis de samme argumenter? Jamen det her, det bygger netop på de sundhedsfaglige argumenter. Og tidligere så vi jo rigtig mange dødsfald i relation til heroinmisbrug. Det er ikke sagen, når det handler om has. Det handler om, at man får ødelagt sin hjerne, når det er, at man kommer ud i et misbrug. Men det er faktisk, fordi du lægger stor vægt på det sundhedsmæssige. Det var det allerførste, du sagde i det her interview, at jeg spørger. Fordi her er begrundelsen jo netop, jo tættere vi får misbrugerne af et stof på os, jo bedre kan vi kontrollere det, jo bedre kan vi hjælpe dem også med at advare mod de skadelige effekter af det her. Og det er jo netop ikke at sammenligne med, at man åbner op for et legalt hassalg, hvor man kan gå ind i en butik og købe has og bruge det som nydelsesmiddel, som man bruger alkohol i dag. Nej, men nu er der jo heller ikke en færdigstrikket model for, hvordan forsøg med legalisering af has. Men... Hvorfor er det, at jeg ikke, altså hvorfor er det, du ikke ser en parallel mellem de to eksempler? Altså hvorfor kunne man ikke lige så godt sige, at kontrolleret salg af hash, det holder brugerne væk fra gaden og de kriminelle? Det er præcis de argumenter, I bruger, når det gælder fixerum. Nej, det er det altså ikke. Det hænger ikke helt sammen. Når det handler om lægeordineret heroin, så handler det om at sikre, at nogen, der er inde i et meget voldsomt misbrug, at de eksempelvis kan fikse nogle steder, hvor de ender med at slå sig selv ihjel, fordi de bruger forurenet vand. Så du siger, hvis der var et større misbrug blandt folk, der bruger has, så ville de overvejne? Når vi taler om legalisering af has, så handler det om, at der er nogen, der bruger det som nydelsesmiddel på lige fod med alkohol. Og det har desværre bare nogle meget voldsomme skadevirkninger, når man ryger has. Men det sagde og det er du, det, vi begrænser. Ja. Det er det, vi ønsker at begrænse. Hvis man skal prøve at sammenligne det med, altså hvis det nu var staten, der skulle stå, som politimanden foreslår, staten, der skulle stå for salget, så ville det jo kræve, at vi kunne stå inden for, at der ikke var skadevirkninger. Fordi hvis der pludselig var en ung menneske, hvis vi legaliserede det i morgen, og der i overmorgen kom et ung menneske, der havde fået en svær psykose, jamen så var det også som stat, der skulle stå inden for det. Og det kan vi altså ikke, når vi ikke kender følgevirkningen. Vi ved ikke, hvem det er, der får psykoser eksempelvis. Alright. Vi ved, at der er øget risiko for lungekræft. Det er ikke kun mig, der trækker paralleller mellem de her to diskussioner. I har også været imod det her med fixerum og lægeordineret heroin tidligere. Det handler om, som det blev sagt, at holde brugerne væk fra gaden og de kriminelle. Kan du ikke prøve at forklare en gang til, måske lidt kortere, hvorfor er det, at man ikke kunne bruge samme logik, når det gælder cannabis? Der er meget, meget, meget stor forskel på folk, der er heroinafhængige, og så er dem, der kører ud på Christiania og ryger en pipe hash. Men der er måske ikke forskel på den politiske hensigt netop at kontrollere misbruget og at få folk væk fra den kriminelle underverden? Fordi det er jo det, du selv siger. Folk, de handler hos pusher, som er kriminelle. Men der er altså også rigtig store sundhedsfaglige argumenter for det lægeordinerede heroin. Og vi slutter i det sundhedsfaglige, som vi startede. Trine Bramsen, tak skal du have.